Der er et par både, hvor I lige skal se, hvor jeres sportsbåd er henne. Det er 46, det er 39, det er 40. De virker meget, meget korte. Så prøv lige at finde ud af det til den næste sejlads. Prøv at se, hvor meget sack der er i hans forstag. Vi talte om nogle både, der manglede længde på deres sportsbrud. Det er 36, det er 39 og det er både 40. Godt ske noget spændende der. Ja. I bliver simpelthen nødt til at lære jeres regler, gutter. Lugebåd, lægebåd, uden for zonen, så er der ikke noget som helst. Du skal ind i zonen, for at du kan begynde at tvinge andre både til at gøre alt muligt andet. Ellers er det lugebåd og lægebåd, styrbord og bagbord. Det er for sindssygt, mand. Og det er lidt det samme, som vi taler om. Hvad sker der om 40 sekunder? Der sker det her, der sker det her. Hvis vi ikke anerkender, hvor vi ligger henne, hvad der potentielt kan ske tidligt, så ender vi i en rigtig, rigtig fastlåst situation. For eksempel her i bundmærket, hvor der kommer styrbord ud imod dig. Du er lugebåd. Du skal flytte dig, og du har både på den anden side, så bliver du fuldstændig i klemme. Ja. Men det er det der med og så få, det er ligesom i starten, at vælge det mærke, den ende til at få det første tryk. Det at komme ud og få det allerførste tryk, og så lave slaget i det for eksempel, eller komme ud til det. Det kan så sindssygt meget. Men det er jo skægt, ikke sådan både her. Nu har du Sten Mor, han er stadigvæk oppe i toppen og leger med alle sammen. Han mangler en midterpind i fuggen for eksempel. Ja. Men de kompenserer sig med at trimme mere ud i mere slæk, mere åben, og kan alligevel leve med det. Skal vi se, om Sten han får sig på indersiden ved at køre dybt. Det kunne jeg godt forestille mig. Lad os prøve at se. Prøv at se, der er han på indersiden. Prøv at se, hvor langt på indersiden han er. Okay. Nu er Quinta låst. Bang! De kan ikke komme rundt. Det er, wow. Og det ser vi heroppe, at det er det, der kommer til at ske. Vi kan se, hvordan han approacher mærket. Hvor Quinta, den forreste båd, kommer så tæt på mærket, så deres runding bliver på ydersiden. Og Sten, han smider den bare lige en halv meter længere væk fra mærket, så han kan komme på indersiden. Ja, han kan ikke gøre noget. Nej, og det skal man vide, når der kommer en båd rundt bag dig. Det er der, de ligger sig. Han er låst. Kunne man have lavet et jive-set? Det kunne man godt, men jeg ville egentlig gerne derud. Ja. Han gik rundt rimelig hurtigt. Ja.
Så jeg havde egentlig gjort alt, hvad jeg kunne for at være dyb der, så jeg havde nok gået højere for virkelig at sætte den ned i banken. Så kan Sten vælge at gå på oversiden, jamen så kan jeg skære op og være med ham. Eller han kan prøve at køre dybt, jamen så ligger vi bare og kører dybt dernede. Men det er så stærkt at kunne det. Nu ser vi ikke situationen, men den har helt sikkert været skrald. Det har været noget lort. Lad os komme lidt dernede af. Men jeg kunne godt tænke mig lige at komme ombord på båd 12. De runder sidste op. Det er bare lige at få den bare lige skudt lidt ind, så de kan være med. Men de skal lige have nedad. Så slukker vi sgu.